Okay. Som lovet, Stella. Det her, det vil jeg bruge. Det er japansk sirup. Jeg tror, du kan bruge honey i stedet for. Det behøver ikke at være det her, men ellers kan det findes på Amazon. Jeg skal nok skrive for nedenunder, hvad navnet er. Det her, det er sojabønner mel. Det er sødt, så man behøver ikke at putte sukker til. Det her er, hvad jeg bruger til at få det til at se lidt gelé-tykt ud. Den amerikanske form for agar-agar hedder Knox Gelatin. Men det her skal du ikke bruge. For hvis du bruger det her, så bliver det rigtig tykt gelé. Og så smelter det ikke i munden som agar-agar. Så hvad jeg gør her er, jeg har 350 ml i en skål, som jeg kommer i mikrobølgeovnen. Og så varmer jeg den op til det bobler. På min mikrobølgeovn, der skal det kun 2,5 minut til. Så bobler den. Og sådan her ser den bare ud ind i ovnen. Okay, så nu er den vippe, tager jeg den ud. Og den er pæn varm herinde, så du skal passe på. Og som du kan se herover, så tog jeg en fjerdedel af en teske. Nu er jeg kommet til at, spilde den. Så jeg gør det sådan her. En fjerdedel af en teske kommer det i. Og så skal det røres godt rundt til pulveret er smeltet. Når du så har rørt godt rundt, skal jeg vise dig, hvordan vandet så ser ud. Og du kan se, at vandet er stadigvæk sådan lidt, ikke helt rent eller helt gennemsigtigt. Så nu skal vi have den ind i mikrobølgeovnen igen. Og så kører vi 1 minut i mikrobølgeovnen. Bare for at varme det op og smelte pulveret. Sådan. Og nu er ovnen ready. Prøv at se, vandet her, det er helt clear, helt gennemsigtigt. Så rører vi lige rundt igen, bare for at være sikker på, at det hele er smeltet. Perfekt. Alt hvad der er rundt, kan du bruge til at hælde det i, så det ligner, så den bliver formet rundt. Så jeg har bare brugt en almindelig skål, men der er sikkert rigtig meget fancy, du kan købe det ud, som er rundt. Og så skal det bare ind i køleskabet i en times tid. Og så når den er blevet kold, så er den formet sig. Det er vigtigt, at den originale version af den, vi lige har lavet, der skal ikke noget smag i, fordi det skal symbolisere en regndråbe, hvilket bare er vand. Det, der giver den smag, er vores sojabønnermel og vores syrup, som så giver smag. Jeg lægger lige den her til siden. Og så havde jeg en i køleskabet fra i går.